tror ikke engang, det er gået helt op for hende endnu, hvad det er, der er sket jo. Fordi det er sådan noget, hun altid har drømt om, også når hun stod foran af spejlet og sang, da hun var mindre. Hun altid, hvis hun kunne få fat i en mikrofon, så skulle hun også altid synge. Så det er helt sikkert, det er en drøm, der er gået i opfyldelse for hende. She's got a nice voice, that girl. Trine, ja. Grand Prix. Du kan bare ikke lade være, eller hvad? Jeg elsker Grand Prix. Jeg vil gerne indrømme det gør jeg. Jeg synes, det er fedt. Altså, og jeg synes jo især, det er fedt i år, at man har åbnet op for udenlandske sangskrivere. Og jeg har i mange år været stor fan af det svenske Melodi Grand Prix, fordi svenskerne kan et eller andet med Melodi Grand Prix. Det må man jo give dem. Og det er tre svenskere, der har skrevet den sang, jeg skal synge. Og da de spurgte, om jeg ville synge det, der kunne jeg simpelthen ikke... Det kunne jeg sgu ikke sige nej til, for jeg hørte nummeret og synes, at det var... rigtig, rigtig fedt, og jeg blev glad i løbet af det. Jeg blev så stille og fik lyst til at synge med, og så tænkte jeg, det er jeg nødt til at prøve. Nu har du så været med i Grand Prix et par gange med en ja. Ved siden af dig. Ja. Det er der så ikke den her gang. Ja, det bliver meget, meget spændende, hvordan det kommer til at gå. Jamen så lidt nervøs over det. Altså, nu er det dig. Jeg bliver sindssygt nervøs, ja. Gør du det? Ja, men det tror jeg gør, fordi det er jo i de 10 år, jeg vandt for 10 år siden med Michael Tessel. Og i alle de år, jeg har lavet musik og lavet det, jeg nu laver, der har jeg jo altid stået på scenen sammen. Jeg har aldrig ligesom, og selvom jeg også får nogen med på scenen nu her, så bliver det jo slet ikke i samme form. Altså, det bliver ligesom mig, der skal være i fokus. Det har jeg ikke prøvet før. Det bliver lidt spændende, hvordan det lige kommer til at gå.